This fucking got us. I'm gonna do fucking all this. I just started. No, do you have it? Okay, let's start. We're starting. Men hvad skal vi bruge? Jeg kigger op til jer, så. Kigger op til jer, så. Altså, ham der starter, hvis det er første mand, så skal jeg ikke. Det er det ikke. Okay. Den er nemmere end første. Nej. Hvad er det? Klar? Ja. 1, 2, 3. Kør. Jeg kan jo sådan have ledet plads. Hvad for noget? Lilea. Men man ikke er fornår. Grausen. Dalgaard. Q. Oh my! Hvor er jeg synlig? Ej, prøv at høre igen. Hvad fanden er der videre? Jensen. Dennis. Lausen. Poulsen. Det går for langsomt. Kun nu. Det kan ikke gå videre. Romme. Silber. Flemming Poulsen. Hvad fanden er der hedder? Jeg kan ikke huske videre. Trash. Ja. Petersen. Der er ikke det. Romme. Ja, det er Grønkær. Ørn Møg. Daniel Jensen. Nicke Sensen, der skal ikke Hvordan må du bare sige fornavn og sådan noget? Jeg skal ikke sige, hvem sagde fornavn. Sige det hele. Hvad sagde fornavn? Du siger bare Daniel og sådan noget. Ja, nej, det er jeg. Sæt hende. Sæt hende, hvad jeg? Daniel, jeg også bare sige Daniel, så. Jamen, så sig Daniel. Han siger, at han får noget rigtigt. Så får jeg alle de australiske nu, eller? Hvis jeg kan få nogen, så går, hvis jeg lige går nogen, går det hurtigt. 3 australier får jeg. Ja, det er det, så får jeg mand. Det er jo rigtigt, det er jo det rigtige, det er jo nemmest australier. Du ved ikke, hvor han er. Jeg er ikke kommet nemmere at spille ham, det der gør. Lerby, jeg fik ham jo ikke noget. Hvis du havde været lidt hurtigere, så havde jeg været lidt. Jeg får det jus og sådan noget der. Er du klar? Går du? Jeg ved lige lidt. Ja. Gør. Løsen. Står på den, det står der. Altså. Pianti. Kom nu videre! Videre. Surfing. Jonas Knudsen. Allan Simonsen. Ja, okay. I bars. Det er ham, der træner. Olsen, eller andet. Kom videre. Okay, hvor er det? Enevoldsen. ABKF. Ja, så har jeg ikke fisk gørende der. Videre. Stefan Anders. Videre. Søren Larsen. Helvede. Tim Kano. Det er kendt lidt. Videre. Lindegård. Den er det videre. Ej, hvor skifter du? Ja! Du skifter så langt. Så der. Du skifter på den. Så kommer den. Hvem er det? Så der. Så kommer den. Det er altså sådan sådan. Så han får alle to spillere på landsholdet nu. Nej, det er sådan nogle far. Hvad du får Løse, du får Lindegård. Det er gaver. Du ser selv, det er gaver. Han har en eller anden skaldet nummer to, man aldrig har set før. Jo, ham der har aldrig været. Nej, præcis. Jeg får mange sådan. Hold kæft. Du får to træner, hvad er det nemmeste? Nej, mand. Vi lukker det. Ja. Vi lukker. Tak for det. Tak for den kvinde. Kom så, Danmark.